taekwondo, eller på dansk, fod, næve og kunst eller vej. En 2600 år gammel koreansk kampsport, som søstrene Lens fra Nykker i weekenden blev danmarksmester i. Først, der troede jeg ikke på det, men så, ja, jeg blev meget glad. Søstrene har kun dyrket taekwondo i 2,5 år. Vi hørte bare noget om det, og så ville vi gerne prøve det. Så synes vi, at det var sjovt. Og så begyndte vi på det. Også fordi vores far, han har også, da han var ung, der trænede han også alt muligt forskellige kampsport. Og han ville også altid gerne have, at vi begyndte på noget kampsport. Alligevel blev de altså danske mestre i weekenden, og opskriften er simpel. Man skal være flittig til træninger, og så skal man også træne derhjemme. Det er meget godt for helbred, og man holder sig i god form. Man bliver mere smidig og stærkere. Man får flere kræfter. Søstrene vandt danmarksmesterskabet i teknik. Det vil sige, at man ikke kæmper mod hinanden, men derimod viser, hvad man kan. Der bliver råbt på koreansk. Det er sådan noget, det hedder kiap, og altså det er koreansk, og det betyder ki, det betyder energi, og hap, det betyder samlet, altså man samler energi. Hvis for eksempel man kommer op til forskellige sommerlejre for eksempel, så er der nogle verdensmestre, som kommer fra andre lande, og de ikke kan snakke dansk for eksempel eller engelsk, så kan de bare sige det på koreansk, så kan alle forstå, hvad han mener eller hun. Søstrene træner 3 gange om ugen i klubben. Derudover træner de også hjemme, og det har nu båret frugt med både Sjællands- og Danmarksmesterskaberne. Så det er simpelthen en drøm, der er gået i opfyldelse? Ja,